Myggens Mission er et program, hvor Peter Myggen vil stoppe mobning af børn. Og det er en idé, han har fået, fordi han selv er blevet mobbet helt vildt i skolen. Eller det ved jeg faktisk... Eller det ved jeg faktisk ikke, om han er. Men har I set hans øjne? Så var teknisk set samme joke, du lavede. Peter Myggen er vel efterhånden mest kendt som stemmen fra 4 stjerners middag. Der helt tydeligt ikke er i lokalet, men er sådan en form for voice-over. Der har en underlig samtale med deltagerne, spørger, hvordan de laver deres mad. Så jeg havde glædet mig til at høre ham i Myggens Mission. Er det en Olfert, du har det? Har du tænkt dig at give ham buksevand bagefter? Hvor lang tid skal han så græde? Det er jo et skidesympatisk projekt. Mobning er noget lort, der kan føre til psykiske problemer, eller i værste fald stand-up comedy. Jeg har selv principper om, at jeg aldrig mobber nogen. Medmindre de har været i fjernsynet. Så lad os se at komme i gang. Nej, han mener det virkelig, og det synes jeg faktisk, man skal tage hatten af for. Jamen, det er jo rigtig vigtigt, at de her unger går hjem i dag og siger, at det Peter sagde, det er vigtigt. Ja. Det Peter sagde er vigtigt. Man må ikke mobbe. Ja. Men børn er nogle små svin over for hinanden. Det er de virkelig. Prøv bare at se her. Det startede med, at vi ved ikke hvem, men nogen havde skrevet: hej Simon, vi ved alle sammen, du har en hestepik på mit geografihæfte. Au. Haha, du har en stor pik. Det virker som om børnene har misforstået mobning. Men mindre det er, fordi de har lagt en hestepik i hans taske. Not cool. Men hvis han rent faktisk har en hestepik, så skal Simon der fritages for gymnastik. I dag skal vi have springe over hest, og hvis Simon lige er sød ikke at flække den på midten igen i den her uge. Du behøver ikke at lave lektier, Simon. Du kan leve af at vise den frem resten af livet. Lad os se noget mere af de vigtige ting, Peter Myggen han siger. Jeg tænkte på, om I ikke ville have mit telefonnummer. Så kan du lige ringe eller skrive, hvis du bliver mobbet. Og så har han bare plastret til en dragt af post-its med 72 numre til mindreårige. Næste år kommer opfølgeren. Peter Myggen, sikkert chatkonsulent. Det er altså en listig måde at score 9. klasse på. De kropper er faktisk gode nok, som den er. Det vil jeg meget gerne vise dig. Hvis du finder mig på Arto, jeg hedder Myggen 42.